blevet evakueret hen. De værste strabasser er netop overstået, og man begyndte at gøre op, hvad orkanen Andrew har medbragt. Omkring 117.000 boliger er lagt til grunde, og omkring 30 mennesker er omkommet. Man regner med, at orkanen Andrew i alt har kostet 26 milliarder, og tallet er fortsat stigende. Orkanen Andrew startede torsdag nat over Atlanterhavet, hvor den bredte sig ind over Bahamas, videre til Florida og endte i Louisiana. Orkanen havde et maksimum på 180 km/t i vindstyrke, og eksperter har målt den til en kategori 5, hvilket er det højeste. Tak til vores reporter. Vi stiller nu om til vores meteorolog, Sofie Dickmann, som vil forklare tilblivelsen af orkanen. Det er mere nemlig. Tropiske orkaner som Andrew, de forekommer ved 5-10 grader nord eller syd for ækvator. På billedet her ser vi, hvordan at orkanen bliver dannet ude ved havet. Og så bevæger den sig langsomt ind over land, hvor den så lige så stille aftager. Havvandet, det skal være på omkring 27 grader. Og den her varme, det gør så, at det fordamper. Og den her fordampningsvarme, den bliver så ført til vinden, så vinden får en rigtig kraftig styrke. Derudover så er der en meget stor trykforskel. Opvarmningen, den gør nemlig, at der bliver dannet det her lavtryk, som bevæger sig mod uret. Og den her vindafbøjning, vi ser på det her lavtryk, det er på grund af noget, vi kalder Corioliskraften. Corioliskraften, det stammer fra jordens drejning rundt om sig selv, og det gør, at vindene ikke går i lige linjer op og ned, men at de bliver afbøjet, jo længere de kommer. Alle disse faktorer, altså det varme havvand, vi har herude, fordampningen og lavtrykket og Corioliskraften, det gør så, at vi får skabt den her rigtig kraftige orkan, og den kan rasere i mange dage, indtil at den lige så stille aftager, når den kommer ind over land, og den ikke kan få tilført mere fordampningsenergi fra vandet. Det var alt for i aften. Tak skal I have.